Hej, velkommen til Fialas trådt ugeoplæg for kærlighedslivet her i uge 45. Ja, 2020. Og lad os se, hvad en start af november kan byde ind med. Og nu vi havde fuldmåne, to fuldmåner og en ny måne i sidste måned, så har der været virkelig gang i den. Vi starter ud med, fordi de faldt ud, eller de her to kom samtidig, og så da jeg lige så kiggede, så var sådan, what? De matcher jo jordens konge, jordens dronning. Det er selvfølgelig jordtegnets kort. Det er imod, handler om værdier og værdighed. Jeg har sådan et parforhold i den her, at flere vil kunne mærke, hvis du er et parforhold, noget, altså værdi og værdighed på et højere plan. Femte dimensionsplan vil begynde at virkelig integrere sig her i den her tid på et højere plan for flere. Flere bliver mere og mere redde, altså renere og renere og blevet det sidste stykke tid, de sidste mange måneder og år, og nogle er længere end andre, men der er bare som om, at flere finder mere fred også nu efter jorden jo har lagt sig, eller om man kan sige, den ligger op i femte dimension. Så der er sådan en fred, som gør, at flere både mænd og kvinder mærker sig selv. For tiden tager måske så også tiden til at sondere livet og terrænet, og dramaerne er måske mindre. Altså de fylder måske ikke så meget mere, altså i hvert fald ikke på samme plan. Energierne begynder at finde mere grounding, jorden begynder at finde mere grounding, så bliver mere styrke, bliver mere tid til at mærke værdien, der bliver tiden til at være sammen, måske bliver også prioriteret herfra, tiden til at kærligheden, at få kærligheden selvfølgelig netop skiller sig ud, fordi han har rødt her. Men jeg har lidt set lige det med det røde her på det her kort. Det ser jeg først lige nu, at der er rødt på. Så der er grønne farver, der er, og der er gule, så der er følelser i hjertechakra, men der er også et rødchakra, der er tilfreds. En konge, der er tilfreds med jorden. En konge og dronning, der er tilfreds med jorden. Der er tilfreds med deres egen rejse, så det kan være en kvinde, en mand, der hver især er tilfreds med deres rejse, kan være singler, men det også, kan også være parforhold, at der er to kvindemand, eller hvad man nu er i parforhold, to kvinder, to mænd, det er lige meget, men at to partner nu kan få en eller anden specifik ro, en ro, der ikke har været på jorden før her, hen nogensinde jo, fordi femte dimension og tredje dimension har jo haft så meget skygge og mørket de sidste 15 år især. Så der er bare sådan en anden helhedsro til, at kærlighedslivet får sådan en, jeg får bare sådan en ny opråbning, og altså sådan noget, noget nyt, ny opråbning, nye måder, nye indsigter, værdier til at se, hvad det er, livet så kan herfra, for med the past and the future, fortiden, fremtiden, så er der nogen, der stiler højere, der er nogen måske, der opdager, at I skal stile højere, gå efter mere, mere kærlighed, mere ægte succeser, mere kærligheden, altså også investere måske mere tid i kærligheden, gøre noget mere sammen, så det bliver mere, I bliver mere intakte, mere grounded sammen, et indhold, og det har ikke måske ikke kunne ske, det har måske ikke kunne opstå for mange i et forhold, eller hver for sig, eller i dig selv generelt også. Og det har det ikke kunne, fordi du har haft en masse fortid med traumer, skyggesider. Nogen har haft for meget ego i ubalance, og lys, mørke værdierne kan have ligget og jongleret imod dig. Alt sådan noget går ind og konflikter. Et kærlighedsforhold, et flydende forhold, fordi kærligheden vil gerne flyde. Og der er grounding med
i forhold til værdien, så der er noget, der bliver grounded i forhold til, at flere sjæle vil opleve en større værdi, eller kræve, eller sådan en bevidsthed om, ej, jeg skal op og have sådan en værdi i mit parforhold, eller omvendt, nogle forlader måske, fordi der ikke er den her værdi længere, eller nogen er på sin egen rejse her, i forhold til stadig healing, skråstreg manifestation, for healing forlader manifestation, skaber nye veje, nye åbninger, nye værdier, nye veje, eller imod at opnå kærligheden. Så der er lidt af det hele med, lad os lige clarify på, der var de kort der. Jeg vil lige clarify på de tre kort. Jordens dronning og jordens konge. Og her og nu. Past and the future. Vi skal bede om et eller to kort. Et eller to kort, tak. Wow, der kom den første. På gulvet, som så vanligt. Det er ikke mange gange, at det ikke lander dernede. Så med, vi tager lige den første, Prince of Cups. Vandtegnets kort, det var det, jeg sagde, at vi skulle have noget flydende ind i, med de her grounded pentacles kort, jordtegnets kort. Kommer der også en prins ind. Og nu er der en konge, en dronning og en prins. Så det er som om også, at kærligheden ligger måske også på familieplan i den her tid. Fordi jeg får både med, det kan være familier, der virkelig opnår en større en stor kærlighed. Sådan en indsigt, en helhed, en forståelse. Så noget kan skabe ny kærlighed herfra med nymånen. Men det kan også handle om, nymånen ligger her dog først, og den arbejder nemlig her fra uge 46 mod nymånen. I uge 47 ligger den 15. søndag den 15. november. Så der er noget med, der arbejdes både for familieforhold kærlighedsmæssigt, men også parforhold. Og parforhold, der har jeg her med noget med selvkærlighed, arbejde med din egen selvkærlighed i den her uge. Du har masser af kærlighed til at give af. Jeg skulle finde, jeg havde kort med. Jeg kunne ikke finde. The Wheel of Fortune clarifier vi også på det her. De her to kort. Og I kan se, at der er over, det vil sige overflod. Der er noget, der kører. Så der er bedre grobund for kærlighedsforhold i den her. Altså kører. Og noget bliver måske stærkere og stærkere i den her tid. Imod slutningen af året, folks bevidsthed, jeres healing er træder mere intakt, eller I arbejder måske for det, eller I forandrer nogle ting, så jeres forhold, eller I kan tiltrække kærligheden. For The Wheel of Fortune vil gerne give, vil gerne have overflod, vil gerne have det hele køre her i denne her tid. Og det giver også mening mod den kommende nymåne. Smukt. Så tager lige dem her igen. Vi har flere kort, så den har vi brugt. Der er så mange kort. Vi har nemlig, stammen er intakt i den her uge. Den er imod, arbejder imod den nye mål. Vi vil gerne nu her i slutningen af året have flere til at opnå fred eller forståelse eller indsigt. Altså kærligheden ligger på alle plan her på jorden. Og det kan bare være en indsigt, der er en kæmpe stor kærlighed for dig lige nu. Eller bevidsthed, eller andres gud. Når det er sådan, de navigerer, det er derfor, han, hun ikke kan give mig kærlighed. Det kan være noget med din barndom, det kan være din opvækst. Der er sådan en hel stamme, der ligger og healer og arbejder sig fri og imod flydende kærlighed. Og vi har nemlig også et orakelkort, der hedder Inner Earth, din indre jord. Så det kunne godt være ligesom Pentacles kort, når vi havde dronningen og kongen. You will survive this, du vil overleve det her. New solutions and beginnings, så nye begyndelser og muligheder.
Eller valg kan det også være ønsker. Så der kan være noget i forhold til din stamme her i den der tid, som du måske skal gøre op med for at få det flydende, få det manifesteret, få noget kærlighed ind over. Kærligheden til familie, kærlighed til hinanden som familie. Altså din egen skabte familie, men også din fødte familie. Men der er også kærlighed ind over til altså at være i den her stamme. Og lad kærligheden være den, der virkelig ikke dominerer, men virkelig altså sådan, at den der fylder, at den der er grobund for det hele, fordi kærligheden er størst. Og kærligheden. Prøv at se det her kort. Der er en, man kom der er ud af en klippe, ligger der en lagune, så stammen her kan måske virkelig eller to sjæle kan blive særlig genforelsket, eller forelsket, eller du kan møde det forelsket. Der er noget som energi, som ligesom paradis, ligesom trylle, rylle, rylle, altså noget, man måske ikke kunne forestille sig, kunne være så smukt, når det er oppe i femte dimension. Så lige så snart du er op og kommer op i femte dimension, hvis du er det, vil du kunne opleve sådan en gune kærlighed. Og hvis du er nede i tredje dimension og arbejder mod femte dimension, så vil du blive inspireret til at gå efter kærlighed i femte dimensionsniveauet. Og stammen er bare intakt i den her uge. Lad os lige clarify hurtigt på de der to også. Og vi har to kort mere endnu. To spændende kort. To mangfoldige kort. Endnu, så der er masser af godt endnu. Yes, vi tager et. Så der kommer tænde sort. Wow. Så skyggesidearbejde igen. Der er en energi, der arbejder netop imod, at skyggerne ikke kommer ind. Og folk bliver bevidst, at nå, nej, det gamle program, slet det, helt det væk. Kærligheden kan flyde, den kan blive så smuk som der. Når der ikke er nogen skygger. Skygger, ruin, ødelægger alt. Hvad der har med kærlighed, med samvær, med sammenhold, lys, balance, styrke. Ødelægger det hele. Så tinde sort kommer som energikort og siger, lige nøjagtigt, nu er der plads. Vi arbejder imod, og des mere, des før din styrke er intakt, helheden i balance, des før kan det opstå. For dig, hvis du ikke allerede er der. Wow. Og vi har også The Hermit. Han kommer ud, og han har siddet og mærket og følt og forandret sig. Eller arbejdet med de følelser og det, han ikke var tilfreds med. Eller når han kommer ud, så er der noget, der begynder at sættes i gang på et højere plan. Og det giver også mening i den her uge, at der sker noget specifikt. Som arbejder den uge hen i næste uge, også imod ny måned. Så det er ja, smukt. Jeg kan ikke sige her noget, det er bare så smukt, at det føles virkelig idyllisk. Der er sådan en idyll over det. Der er både en frihed og samvær, idyll. Fantastisk. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Fordi det er næsten så godt, så jeg ikke kan næsten få ord. Jeg har altid, der kommer altid ord bare. Blablabla. Og her vil jeg bare lyst til sådan at mærke det måske. Bare at mærke at integrere energien. Også i den her uge. Fordi vi har at sørge med os kortet. The Lovers. Det er ikke så tit, de kommer frem. Men det har vi altså i den her uge. Så der er noget magi. Er noget vækst, der er noget fokus på følelser, der er fokus på samvær, nærværet, fortroligheden, tilliden. For et kærlighedsforhold uden tillid og fortrolighed bliver et slagsmål, bliver en krig, åbner op for det, der ikke er lyset, og når to sjæle kan åbne helt op her i lyset, så er der ikke noget, der burde eller kan komme ind og skabe konflikt. Og mens jeg siger det, kan vi lige så godt lige tage det sidste tarot kort også. The Sun. For solen er her i den her uge, som
ekstra hjælp og støtte. Solen er den stærkeste planet. Den er rummer den største power, den største mangfoldighed. Solen kan brænde igennem alt, den kan brænde alt, den kan, dens energi kan overvinde alt. Og i den her tid med The Lover, så er der en kærlighed, der enten skal overleve, eller noget skal måske ikke overleve, eller noget bliver måske endelig helt intakt igen i noget, der måske nogen troede ikke skulle overleve, eller ikke kunne overleve. Så der kan være noget transformation, der har foregået i, det kan være i måneder, det kan være i uger for nogen, men i tiden op til den her uge og kommende nymåne, er der sådan en transformation for mange omkring kærligheden og følelser. Så kærlighedslivet har virkelig gode kår, hvis du er i balance, hvis du er i lyset og kærlighed. Lad os lige clarify på de to også. Wow. Så der er noget, nærværet er virkelig intakt i den her uge. Nærvær. Hvis jeg får den der Prince of Cups hele tiden. Prince of Cups kommer ud, vandtegnets kort til de her to kort. Og han siger selvfølgelig, vi arbejder lige mod nymåne. Det er det, vi siger. I det allerede i den her uge, fra den sidste fuldmåne til den kommende nymåne, hvor bare er større vækst på kærlighedsområdet, og noget bliver mangfoldigt, noget bliver intakt, noget bliver fantastisk. Frigørelse, frihed og frie mulighed for at forfølge det, du har lyst til at føle, finde, fejre med hvem du vil fejre det. Altså. Nu har måske lyst til at fri til hinanden, for jeg er ind her. Nu har bare lyst til at bare være sammen, så der måske også med at tage tid her i løbet af den her uge, i forhold til at være sammen, huske at værne om hinanden. Så der er two of wands, så noget følges ad, når der er to, så er der balance, så er der også vækst fremad med wands-kortene, ildtegnets kort. Så er der, vi vil gerne fremad, vi vil gerne videre på vores rejse, så er der også nogle sjæle, der måske gerne vil videre sammen herfra, videre i både kærlighedens ånd, men også kærligheden til hinanden, så nogle rejser måske hver deres rejse, eller I begynder måske at lave noget sammen, eller bygge videre på noget sammen, eller flytte sammen, eller flytte videre et eller andet sted sammen. Altså der er sådan en rate, eller sådan en oprejsning, energi, der gerne arbejder virkelig på kærligheden, for endnu flere bliver endnu bedre, flere finder sammen, eller flere gør mere sammen, flere tør satse mere sammen, eller har lysten til at flytte videre sammen, hvis det er nu det, I har brug for. Altså der er sådan en energi, der virkelig er skøn i den her uge. Jeg tror lige, jeg skal have en her lige til afslutning her. Der er lige et eller andet, der ligger usagt, kan jeg mærke. Okay. Strife. Så der er noget, der... jeg får det egentlig som Five of Wands igen. At de her, noget, der har været slåsset, så flere formår og overgiver i til tilliden, og ikke længere slås og kæmpe for kærligheden i kærlighedslivet, eller generelt mellem sjæle. At det ikke der, der er noget, der løser. Du kan ikke løse en konflikt, eller en stridighed, eller noget, med hverken med vold, eller med fysisk, eller mental, eller med verbalt, altså når du er grænseoverskridende, eller ubalance, fordi det er der, der kommer noget, der ikke er lyset. Så når der er noget, der skal løses herfra i kærligheden, så er det ind at mærke, ind at arbejde og kommunikere åben lys for sjæl og for hjertet i stedet for. Så det er kærlighedsugeblikket for den her uge. Jeg håber, du kan bruge det, og vi ses i næste uge.